Jeg har et indtryk af, at der er i hvert fald meget få studerende, der reelt ved, hvad studienævnet er og hvad de laver. Og tit og ofte kan det meget nemt lyde som endnu et råd, som sidder i nogle lange møder med lærer eller ledelsen. Men det er også meget mere end det. Mit navn det er Bjørn Markmann. Til daglig studerer jeg italiensk, og så sidder jeg i studienævnet for engelsk, germansk og romansk. Grunden til, at jeg er med i studienævnet, det er for at sikre, at de studerende stemmer og sikre sig, at dem i studentercaféen, mine medstuderende på faget og det større studiemiljø bliver hørt. Jeg plejer som regel at sige, at studienævnet det er meget de studerende, der er fokus på. Det kan være alt fra et fag, som ikke lever op til dets krav. Det kan være en underviser, som heller ikke lever op til dets krav. Det kan være dispensationsansøgninger i form af enten sygdom til eksamen, et nyt eksamensforsøg eller noget helt tredje. Derfor er det enormt vigtigt, at der sidder nogle studenterrepræsentanter i studienævnet. Delvist for ligesom at sikre de studerendes stemme, både rent fagligt, men også i forhold til trivsel og i forhold til de studiemiljøer, der findes rundt omkring på campus. Og det er blandt andet derfor, at det er enormt vigtigt, at netop du engagerer dig, både i studienævnet, men også omkring univandet.